Jeg har ikke forberedt nogen lovsang. Det vil jeg ellers gerne. Men jeg ved ikke, om vi har, om der er nogen, der sådan lige så stille kan forberede det i tankerne, sådan at vi kan slutte af med en lovsang. Det synes jeg ville være dejligt. Ellers så vil jeg bare gå faktisk lige på med undervisning. Det er sådan, at vi har, hvad kan man sige, vi har besluttet at prøve at lægge noget undervisning her om onsdagen. Og det skal forstås på den måde, at den undervisning, vi lægger, den skulle helst ikke tage fra, hvad kan man sige, fra connect-grupperne og fra de her tætte relationer. Det skulle gerne bidrage til at give noget yderligere. Og det håber jeg, at I vil forstå, hvad kan man sige, at den her undervisning, den ikke kan gøre det ud for det fællesskab, som vi har brug for at leve i. Vi har brug for at være tæt på nogen for at udvikle os. Vi har også brug for undervisning. Det, hvad kan man sige, det er ikke et enten eller, det er et både og. Undervisning og livsfællesskab sammen med andre troende, vi har brug for begge dele. Nogle gange har vi brug for, at der er nogen, der taler tro. Nogle gange har vi brug for, at der er nogen, der beder for os. Nogle gange altså, har vi brug for, at nogen, der løber op på siden af os. Og nogle gange har vi bare brug for at kunne øse ud, eller hvad kan man sige, bare at der er nogen, der lytter til os, ikke? Og det har vi, hvad kan man sige, i sagens natur. Jeg har ikke, eller vi har ikke tid til, hvad kan man sige, den udstrækning at lytte til hinanden og drage omsorg for hinanden, når vi sidder til undervisning. Det er koncentreret bibelundervisning fra Efeserbrevet. Når det så er sagt, så håber jeg også, at I vil byde ind, så undervisningen her ikke bliver bare sådan envejskommunikation, men sådan, at det er okay at spørge her. Okay, man lige rækker hånden op og siger, hvad betyder det? Og jeg vil også spørge hen ad vejen om nogle ting. Og vi vil prøve at arbejde hen imod en stil, hvor der vil være sådan lidt mere interaktiv. Men det er klart, lige i starten, så skal vi lige vende os til formen. Okay? Efeserbrevet. Vi gik i gang for 14 dage siden i Efeserbrevet. Startede op med at altså simpelthen følger Efeserbrevet, hvad er det, Paulus han starter med at sige. Paulus han har sluttet Efesermenigheden, altså Efesermenigheden har han plantet, han har først draget igennem, og så har han blevet der i Efesus igennem i hvert fald 3 år, så vidt jeg kan huske. Og så slutter han af på sin tredje rejse, tager han ikke til Efesus, men han kalder alle de ældste til sig. Det vil sige, at Efesus var sandsynligvis en menighed med en hel masse klynger. Det var ikke sådan, at de havde et kæmpe stort stadion, så vidt jeg forstår. Men der var altså nogle klynger, hvor der var en leder for 10-15-20 familier, og 10-15-20 familier kan rask væk have været 100 eller 200 mennesker. Alle de ældste kaldte han til sig, og så fortæller han, at jeg har ikke forholdt jer noget. Jeg har fortalt jer alt. Og det er den kontekst, vi skal forstå i Efeserbrevet. Paulus han har altså levet sit liv sammen med menigheden, og han har fortalt dem alt. Han kan altså sige efter de her år her, der er ikke noget, jeg har holdt hemmeligt. Og hvad har man så brug for at få at vide, når man har fået fortalt alt? Når man synes, at man har, nu har jeg været kristen i så mange år, og jeg har studeret, og jeg har læst Bibelen, og jeg har hørt så mange undervisninger. Hvad har man så brug for? Efeserbrevet. Så kommer Efeserbrevet. Så og bare sådan, at I kan følge mig i, at Efeserbrevet er faktisk en af de breve, der giver ligesom en åbenbaring, at faktisk at den der har en åbenbaring, at hvad kan man sige, ikke er den højeste status, fordi alle de andre breve har jo også en åbenbaring af den status, men har den højeste åbenbaring af den status, vi har i Kristus. Vi er sat med Kristus i himlen. Vi er blevet velsignet med hele den himmelske verdens åndelige velsignelser. Gud har ikke holdt noget tilbage, og vi er sat med Kristus i himlen. Når Paulus han siger det til Efeserne, så siger man, det er fuldstændig svimlende. Jeg forstår det ikke fuldt ud. Hvad betyder det, at vi er sat i himlen sammen med Kristus? Jeg kan forstå det som en intellektuel sandhed, men at leve i det, så det forvandler mit liv, det kan jeg bruge resten af mit liv på. At når jeg går på gaden og går og tænker, det er da fantastisk. Her går Simon på gaden i Skjern, men han er sat i himlen med Kristus.
Her går han og ærger sig lidt over et regnvejr og tænker, kommer sommeren ikke? Men han er sat i himlen sammen med Kristus. Det giver et helt andet perspektiv på mit liv. Og jeg kan bruge resten af mit liv på at prøve at forstå, hvad betyder det, det som Paulus han skriver til Efeserne. Og så går han ind og siger, det var Guds beslutning, før jorden blev grundlagt. Det var ikke sådan, at Gud han gik i gang med at skabe, og så tænkte han, ej, det var en smutter, hvad skal jeg gøre? Og så efter at have været lang tid i tænketank, så var det Helligånden, der for resten sagde, men har du ikke en søn? Og så videre. Det var ikke sådan, det foregik. Det var ikke sådan, det foregik. Gud han tænkte, jeg vil åbenbare Kristus. Hvad skal kulisserne være? Og så gik han i gang med at skabe. Og så tænkte han, wow, her skal kulisserne være, og jeg skaber et menneske i vores billede, som kronen på hele skaberværket, for derigennem, at Kristus skal blive åbenbaret. Derfor er vi skabt, for at Kristus skal blive åbenbaret. Amen. Kristus skal blive åbenbaret, og Gud holdte Kristus hemmeligt, står der. At Jesus Kristus var en hemmelighed, som i tidens fylde blev åbenbaret. Det vil sige, at David havde ikke set det. Han havde set det ved åbenbaring, og han hilste velkommen. Profeterne havde ikke set det. De havde set en anelse af det, og hilste velkommen. Moses havde ikke set det. Han så det komme i horisonten og sagde, på et tidspunkt vil Gud lade fremstå en profet, men de havde ikke set Kristus. Så kom Kristus, og vi så ham. Eller, hvad kan man sige, på det tidspunkt så de ham. Det siger Johannes, han siger, så kom Kristus, og vi så ham med den herlighed, han har for faderen. Så Gud havde altså valgt åbenbare Jesus Kristus. Og det var den hemmelighed, som Gud havde. Men Gud havde en anden hemmelighed. Gud havde Kristus som hemmelighed, men Gud havde en anden hemmelighed. Og det er den, som Efeserbrevet handler om, at Gud han har en hemmelighed, Jesus Kristus, men han har en hemmelighed mere, nemlig hans menighed. Han ønsker, at Jesus Kristus skal blive synlig for hele verden, for hele skaberværket, igennem hans menighed. Så Gud bruger dig og mig for, at Jesus Kristus skal blive opfyldt, eller for, at Jesus Kristus skal blive åbenbaret, og Gud havde planlagt det fra før han skabte noget som helst, så havde han planlagt, at Kristus skal blive åbenbaret igennem den måde, du lever på. Det er vildt. Gud har altså sat alle kulisserne, for lige netop, at den måde, du lever på, skal herliggøre ham. Det er hans tanke med hele skaberværket. Det er en svimlende tanke. Og det er det, Paulus han tager udgangspunkt i og siger, er du godt klar over, at den måde, du lever på, herliggør Jesus Kristus? Og det er derfor, han har skabt alting, for at hans herlighed skal blive synlig i dit liv. Og det er ikke for ingenting, hvad kan man sige, at jeg før han sagde, den har simpelthen den højeste åbenbaring af den status, som Kristus, eller som Gud har for sin menighed. Så var der et afsnit i første kapitel, indtil vers 14, og der går vi så ind i vers, ja, altså fra 15 ind til kapitel 2, vers 10. Der er to afsnit. Bøn for menigheden om erkendelsen af Guds magt i Kristus og frelsen af noget. Okay? Det jeg først kunne tænke mig, og at du lige skulle tænke over. Bare lige sådan, alle de her, de starter med ligesom sådan en icebreaker, hedder det, på sådan et, hvad kan man sige, socialt et eller andet sprog, pædagogisk sprog. Jeg vil gerne have dig til at tænke over en gave. En enestående gave, du har fået. Hvad er den bedste gave, du nogensinde har fået? Prøv lige at tænke over det. Jeg kommer til at spørge dig lige om lidt. En enestående gave, du har fået. Og det, du må godt bruge lidt tid på det. Jeg skulle faktisk sidde i lang tid, før det gik op for mig. Hvad var egentlig det, der har betydet mest for mig, som jeg har fået? En enestående gave. En ting, du har fået. Noget, du har fået. En ting, du har fået. Altså, jeg kan prøve at illustrere det med, at jeg havde en god kammerat i Sydamerika. Og vi kom meget tæt på hinanden. Han havde en kummerlig tilværelse, blev banket dagen lang og så videre. Han hed Marco. Og han havde, fra han var
en lille dreng, så havde han haft en sten i sit penalhus og ofte i sin lomme, som han altid gik og hvad kan man sige, på en eller anden måde, det var vel en form for trøst, at han havde sådan en sten. Og den havde han haft i så lang tid, så den var blevet fuldstændig blankpoleret. Hans venskab, eller vores venskab, betød så meget, så da jeg rejste tilbage til Danmark, så gav han mig den sten. Det betød rigtig, rigtig, rigtig meget for mig, at jeg fik den sten af ham, som betød så meget for ham. Det var jo ingenting, det var en sten. Men det var alting, for det betød så meget, ikke? Jeg spurgte Christina, og hun sagde, det der egentlig har betydet meget for hende, det var, da jeg købte en ring med en sten for hver af børnene. Det betød meget for hende, at hun havde sådan en ring, og at hun havde fået den af mig, og at den betød det. Så hvad er den mest enestående gave, du har fået? Er der nogen, der har frisk på at byde ind? Eller så spørger jeg bare nogle af dem, der ikke har hånden op. Man er vel lærer. Niklas, hvad har du nogensinde fået, som var helt vildt enestående? Det er livet. Ja, det må man sige. Det er jo en enestående gave. Ja, jeg har som fornemmelse, at de to ting hænger sammen. Ja. En god gave. Nu du har et bud. Kiki. En god gave. Frelsen. Ja, og dine børn. Jeg har også sådan på nummer to. Nej, det må jeg ikke sige. Nej, det første jeg skrev, det var faktisk tvillingerne. At jeg oplevede faktisk, at det havde vi ikke fortjent. Corinne, har du en god gave, du har fået? Ja. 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 Det er ja. Skal Corinne egentlig ikke have en mikrofon? Undskyld, jeg lige afbrød. Ja. Plakaten. Ja. Det er lidt vigtigt for optagelserne, at de ting kommer med, ellers så er det bare et langt tavshed. Prøv at tage den her, Corinne. Hvad? Nej, men jeg kan tage den anden mikrofon. Det betyder rigtig meget for mig at få et plakat med alle Jesus' titler, alle hans navne. Det er en plakat, jeg har set for mange, mange år tilbage, hvor jeg var ny kristen. Og i sidste år tog vi til Holland med den afsæt i, at Gud, hvis vi kan være til at velsignes på den ene eller den anden måde, så lad os være til at velsignes. Plus den bøn, Gud hjælp mig, hvordan er og elsker jeg mine forældre, dem jeg har tilbage, ikke? Og svigerforældre. Og der fik vi så lov til at passe min døende svigerfar. Og det var jo på min fødselsdag. Så i alt det her med at passe svigerfar, som i sig selv var et mirakeloplevelse, så får jeg fra den her kvinde det her plakat. Og der tænker jeg, Gud, jeg er dit barn, og du tænker på min fødselsdag. Hvor er det stort? Og dagen efter, så får jeg fra den svoger, som er den svoger, der er mest hollander, det vil sige, sidder rigtig godt og stramt på pengene, og giver aldrig noget. Der får jeg en bagemaskine. Og historien bag det er, at der var 10 bagemaskine i Lidl til salg.
Men min mand havde jo sagt, du skal nok få en bagemaskine for din, til din fødselsdag, for den havde jeg ønsket mig, for jeg kunne se, at vores den holder ikke så lang tid mere. Vi bruger den jo dagligt. Men eventually, fordi, eller det var måske alle de, de sidste, de plejer lige at være sat ned, og det hjælper jo gerne lidt, ikke? Og så efter bedstefar dør, sådan to dage efter, så kommer den svoger, som ikke vil have givet mig noget som helst, og står, at jeg skulle lige komme ud af bilen, så hente min mand mig, og så står han med den der bagmaskine. Corinne, der er ingen, der har tænkt på din fødselsdag. Den her skal du have. Hmm. Og jeg blev så rørt, for jeg vidste, det var ikke fra min svoger. Hmm. Og det var så smukt, at det var gennem den svoger, at herren gav mig den bagmaskine. Super. Så, ja, Gud var lovet for den. Ja. Og flot. Flot, tak. Det er jo sådan, og jeg forstår godt, hvad kan man sige, det der betyder mest for os, er jo sådan noget, er jo egentlig abstrakt. Altså, det er jo livet og glæden og gode venner og sådan noget. Men det er også vigtigt, hvad kan man sige, de fleste ting vi erfarer vi konkret. Altså, vi kan mærke noget. Altså, det var jo et abstrakt, det, hvad kan man sige, den kærlighed, der lå bagved, og den omsorg og så videre. Men det var jo en konkret bagemaskine, ikke? Forstår I godt? Og det er derfor, jeg også spørger lidt ind til, hvad er egentlig en god gave? Fordi det kommer jo til udtryk. Henrik, hvad er en god gave? Din kone slader. Nå, Henrik er din gode gave. Ja, det er meget konkret. Yes. Jeg vil gerne have lige lidt videre. Også fordi, hvad kan man sige, Gud har jo givet os gode gaver. Hvad gør vi, når du skal give en god gave? Hvordan planlægger du? Nu har du, jeg er elendig til det. Eller hvad kan man sige? Jeg må med skam erkende, at jeg synes altid, at jeg mangler, altså hvad kan man sige, de gaver, jeg giver til min kone, er fattige i forhold til, hvad jeg egentlig har lyst til at sige. Forstår I godt det? Har I prøvet at give en gave, hvor man tænker, ja, gid jeg dog bare kunne gøre det bedre, men jeg aner simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Hvad gør du for at finde lige netop den rette gave? Hvis du skal finde en, som du virkelig gerne vil give en gave, hvad gør du så? Prøv at tænke over det. Der er nogen, der... Henrik, du har simpelthen allerede... Hvad gør du? Jamen, jeg tror, det der er mest vigtigt, når man giver en gave, det er, man giver det, når man føler for det, fordi man skal gøre det. Ja. En vigtig pointe. Sådan nogle pligtgaver der. Sådan, okay, hvis du giver mig for 200 kroner, så giver jeg dig for 200 kroner, så er vi kvit. Ja, det har I nok også prøvet den slags. Og så sidder man og tænker, yes... Fedt nok. Håber, de købte det på tilbud, så jeg fik noget for pengene, ikke? Altså, kender ikke den der holdning der med jeg ved ikke helt, om man kan kalde det, men at man simpelthen køber, når man kan mærke, wow, det der, hvis jeg køber det, så bliver de glade for det. Super. Hvad mere ligger der? Der ligger sådan en eller anden, det skal gerne være frivilligt. Agtigt. Det skal gerne være, fordi jeg faktisk har lyst til at give en gave, og ikke fordi jeg er forpligtet på det. En af de ting er en vigtig pointe. Hvad er mere vigtigt, hvis du gerne vil give en gave? Hvad er vigtigt? Han bringer glæde. Det vil sige, at du køber noget, som den, der modtager det, bliver glad for. For mig er det egentlig værd, at man har gjort det, at man har forsøgt på at finde den rigtige gave, for enten man skal modtage det lige eller nej, så ved du, at man virkelig har det. Ja. Ja, der gik lang tid før, min kone sagde, lige da jeg kom hjem, så begyndte Christina og jeg at komme sammen den 21. december. Og den 24. december skulle jeg selvfølgelig købe en julegave til hende. Og jeg gik ud og købte den dyreste rødvad, eller andet sådan noget vase, pling pling, til hende. Fordi jeg var jo så vildt forelsket i hende. Og jeg tror, det gik 10 år, før hun fortalte mig, at den kunne faktisk ikke lide. Det ville hun ikke fortælle mig. Det var den første gave, hun fik fra mig, og jeg havde investeret, hvad kan man sige, jeg var rejst hjemmefra, jeg havde ikke en krone, og jeg havde investeret stort set det halve af min formue i den vase der til min kæreste, ikke? Og hun brød sig ikke om den slags vaser. Og hun satte den pligtskyldig frem med en blomst i, men hun brød sig ikke om den, fordi hun syntes, den var faktisk grim, og det var sådan noget, gamle mennesker brugte, ikke? Og vi var 19 år, ikke? Så der ligger noget i, at der er noget abstrakt, vi erfarer det konkret, men der er sådan, der ligger nogen, og hun vidste, at jeg havde gjort mig umag, og det betød mere for hende, end om hun kunne lide vasen. Jeg tror, der er en ting mere, som jeg giver ikke noget, som ikke har nogen værdi for mig.
Altså, jeg giver ikke noget som... Jo, selvfølgelig, det er klart, hvis der er nogen, der kommer forbi, og så spørger, ej, det er overskudsjord, du har efter det hul, du gravede, må vi ikke få det? Jo, selvfølgelig må de få det. Det er jo ikke sådan, at nej, det betyder ikke noget for mig, så det må du ikke få. Det forstår jeg godt. Jeg forstår godt, hvad det er, jeg mener, ikke også? Når jeg giver en gave, så er det noget, der betyder noget for mig. Så, altså, jeg vil gerne... Så det her, det betyder noget for mig. Det vil jeg gerne give til dig. Når vi går ind her og ser på, hvad er det Gud har givet, så vil jeg gerne have, at du har det i erindring. For det første, at ja, det er overvældende stort, men du erfarer det faktisk stykkevis som konkret. Wow! Er Guds gave også sådan for mig? Betyder Guds gave også lægedom for mig? Betyder Guds gave også nærvær for mig? Betyder Guds gave også glæde i det daglige for mig? Wow! Har Gud virkelig tænkt sig om? Har Gud tænkt på mig, da han sendte sin søn? Tænkte han, hvad vil lige netop være godt for Vagn? Hvad kan Vagn lide? Hvad har Vagn brug for? Hvad vil være et perfect match for Vagn? Og jeg vil give ham det allermest dyrebare, jeg kan komme i tanke om. Jeg sender ham simpelthen min søn. Forstår I godt, at vi har alle de her tanker med gave med ind, når vi ser på Jesus Kristus? Fordi, hvad kan man sige? Hvis vi er gode til at give gaver, hvis vi er gavmild og så videre, så er vi det jo, fordi vi ligner vores far og vores skaber. Så hvis vi, hvad kan man sige, på en skala fra 1 til 10, så tror jeg, han ligger øverst. Er vi enige om det? Det er jo ikke sådan, at det er os, der skal lære ham at være gavmild. Eller os, der skal lære ham at give gaver. Vi har lært at give gaver, fordi han giver gode gaver. Han kender os. Han kender os fuldt ud. Han ved, hvad vi lige netop har brug for. Han gør sig tanker omkring, hvad der er bedst for os. Og så giver han det allermest værdifulde lige netop til os. Amen. Vi skal gå ind og se på, hvad er det for en gave. Jeg vil godt tænke mig, at vi går i gang med at læse her. Og vi kommer simpelthen til at læse det hele igennem, og så stopper jeg op en gang imellem. Er nogen, der har mod på at læse, så tror jeg, at vi skal gøre det sådan, at man kommer herop og læser. Er det i orden? Hvem har mod på det? Jeg ved godt, jeg skulle have spurgt nogen i forvejen, fordi... Det kan du, Lars. Super. Så sætter jeg den lige i her, så du kan holde bilen med begge hænder. Det er helt i orden. Fra kapitel 1, vers 15. Ja. Hop, Kiki. Nej. Kort. Hvorfor også jeg, efter at have hørt om jeres tro på den Herre Jesus, og om jeres kærlighed til alle de hellige, ikke aflader at takke for jer i det, jeg hukommer jer i alle mine bønner, at vor Herre Jesu Kristi, Gud, herlighedens Fader, vil give jer visdom og åbenbarelsesånd ud i hans kundskab, jeres forstands oplyste øjne, at I kunne kende, hvilket det håb er, som han kaldte jer til, og hvilken hans arvs herlige rigdom er iblandt de hellige. Tak. Var det 19? Ja. Super. 18. Okay. Vil du læse 19 med os? Det er fordi, den er på hverdagsdansk, og jeg læser på i den anden. Og okay. Hvilken hans magt overvældes storhed er over os, som troede efter hans vældige krafts virkning. Amen. Tak. Jeg vil gerne have, at vi lige går ind og så kigger, og jeg stiller nogle spørgsmål. Og det kræver lidt, at vi lige kigger på vers 18 især. Prøv at gå ind og kig i vers 18. Jeg beder om, at vor Herre Jesus Kristi Gud, herlighedens Fader, vil give jer visdoms- og åbenbaringsånd til at erkende ham med jeres hjerters øjne oplyst, så I forstår til hvilket håb han kaldte jer, hvor rig på herlighed hans arv til de hellige er. 17 og 18, ikke? 17 og 18. Jeg beder om, at vor Herre Jesus Kristi Gud, herlighedens Fader, vil give jer visdoms- og åbenbaringsånd. For det første, læg mærke til, visdoms- og åbenbaringsånd. Det at forstå gaven, det er altså Helligånden, der pakker det ud. Okay? Det er lidt vigtigt at forstå, at det vi erkender omkring Gud, at det er Helligånden, der gør det. Det er en åbenbaring omkring Gud. Vi sidder jo ikke her
I bund og grund så sidder vi ikke her, for at vi kan lære en teknik og analysere et vers. Vi sidder her, fordi vi tror på, at når vi dykker ned i skriften, så lærer vi mere omkring Gud at kende. Og det gør vi ved den ånd, som virker i os. Vi får simpelthen lov til, at Jesus Kristus, som om, at Jesus han var for 2.000 år siden og stod her, og vi kunne stille ham spørgsmål omkring hans forsoningsværk. Det er det, vi håber på. At det er, som om han står lyslevende ved den hellige ånd. Og der står faktisk sådan om, at Bibelen siger, at den forventning kan vi have med god samvittighed, og vi bliver ikke gjort til skamme, fordi Helligånden bor i os, og Helligånden virker i os og gør Jesus Kristus lyslevende. Okay? Så vi sidder her, fordi vi har et håb om åbenbaring. Ikke fordi vi har et håb om, at jeg kan regne ud, og at jeg så bliver klogere, men om, at når jeg ser Kristus, så bliver jeg forvandlet. Mit hjerte bliver forvandlet, og det kommer til at forplante sig i hele den måde, jeg er og gør alting på. Det er vigtigt at forstå den del. Spørger jeg, hvilken rigdom, altså hvad er det, vi arver gennem Kristus? Det kræver faktisk, at man lige sætter sig ned og tænker sig om. Men det er faktisk også, som jeg startede med at sige, det kan virke meget abstrakt, at vi har arvet hele, lige præcis, du kan det abstrakte. Ja. Lars, prøv at fortælle det. Hele den himmelske verdens åndelige velsignelser. Alt. Lidt afhængig af hvilken oversættelse. Men i bund og grund, så har vi en rigdom af åndelige velsignelser. Alt i himlen af åndelige velsignelser har Gud givet os i Kristus. Amen. Men det er jo meget abstrakt. For mig at se, er det meget abstrakt. Betyder det så også, at han tager sig af mig? Også lige netop det behov, jeg har nu. Kan I godt se, der er en risiko for, at kæden hopper af fra al omsorg, al magt, al herlighed, Guds store omsorg, og så til, at jeg skal betale min bilregning. Kan I se, der er en risiko for, at kæden hopper af imellem. Men heldigvis, så bliver der ofte bygget bro imellem de ting. Men det er det, jeg siger. Vi oplever det jo faktisk konkret. Og det er derfor, jeg spørger, hvad har Gud givet dig i Kristus? Prøv at tænke over det. Hvad er det for en rigdom? Hvorhen har du oplevet, at Gud han har velsignet dig med rigdom? Lourdes, du har simpelthen. Jeg tænker, at man forbinder alle de gode åndelige velsignelser, med Jesus Kristus. Men når det gælder åndelige velsignelser, så er det ikke sådan, at man forbinder alle de gode åndelige velsignelser, med Jesus Kristus. Ja. Og man skal faktisk ramme sig. Ja. Vi ved, at Bibelen taler om, at hvis Gud han sørger for markens liljer og fugle, og sørger for, at de får et korn til rette tid, og der er ikke en eneste af dem, der går til grunden, uden at faderen ser det, uden faderen er med i det. Han tager sig af det hele. Og så siger han, på jer er endda hvert eneste hovedhår talt. Altså, Gud har en omsorg for os, som langt overgår spurvene, og spurvene, de vælter sig i omsorg. Er det ikke det, verset betyder? Spurvene vælter sig i omsorg. De er fuldstændig bekymringsfrie i deres liv, fordi de ved, at Gud har skabt dem, og så skal han nok også tage sig af dem. De render jo ikke rundt og bekymrer. Kan jeg vide, hvor jeg finder et korn i morgen? Det gør de jo ikke. Men hvorfor gør vi det? Når vi ved, at Gud har langt mere omsorg for os, det er fordi, at kæden den springer af et eller andet sted. Fordi vi har en langt større indsigt. Du skal ikke komme og fortælle mig, at spurvene, de har en større forståelse af Guds skaberværk, end du og jeg, eller en større forståelse af Guds forsoningsværk, end du og jeg har. Det er det jo ikke det. De gør det bare ikke så kompliceret, som vi nogle gange gør det. Er ikke rigtigt? Hvis vi gjorde det lidt mere simpelt, og var lidt mere barnlige, så tror jeg, vi ville have det meget nemmere. Men nu er det svært at gøre ting baglæns. Altså, nu er det svært at gøre sig selv dummere, uden at man gør skade på sig selv, ikke? Altså, forstår I? Nå, men, så vi er bare nødt til, hvis vi har på en eller anden måde har en erkendelse, så er vi nødt til at have en tilsvarende tro og tillid til Gud. Sådan at den står mål med, hvor kompliceret vi ellers har regnet vores liv ud. Sådan at vi ved, ligegyldigt hvor kompliceret mit liv bliver, så har jeg en simpel og en fuldstændig enkel tro på, han tager sig af mig. Hvis han tager sig af fuglene, tager han sig af mig. Hvis jeg får mad, hvis fuglene får mad, så får jeg også. Hvis liljerne får tøj, så behøver jeg heller ikke at bekymre mig.
Altså helt grundlæggende. Ja, Corinne. For en par uger siden kom Lourdes til mig, og vi sidder ikke i Connect-grupper, har egentlig ikke sådan til daglig, synes jeg, ret meget med hinanden at gøre. Og hun giver mig en gave, og jeg forsvarer med det samme. Jeg har ikke fødselsdag. Og det, så siger hun, det sagde din mand også. Og så pakker jeg gaven op, så giver hun mig en pung. Og så siger hun, nu skulle du ikke blive skuffet over, at der ikke er nogen penge i. Og jeg har sådan gennem mange år forskellige tiltag taget og lagt penge ned til Gud og sagt, jeg vil ikke være i en fagforening, jeg stoler på dig. Jeg vil ikke stå på noget som helst andet i den her verden, men på dig. Og det har fungeret sådan ret godt hen ad vejen. Og men nu skal jeg være helt blottet ærlig. Jeg kunne godt se, at det hang ikke sammen. Og jeg havde jo for mig betydet rigtig meget, at vores børn får lov til at gå på efterskole og på kristen friskole. Jeg arbejder her i byen, og om natten, så er der ingen, der kan se mig. Så det, jeg gjorde for at spare penge, det var, at jeg gik hen og skraldede. Gik simpelthen i skraldespanden, fordi at så kostede det ikke noget, så kunne vi alligevel overleve. For jeg vil gerne have stadigvæk råd til at give. Og så nogle gange havde jeg det faktisk ikke så godt med det. Der var en dag, hvor jeg tænkte, det kunne se godt ud. Sådan en stor billede af mig med hovedet nede i en skraldespand. Og så kirkens ledere, de tror på, at Gud forsørger dem. Og så et billede, ikke? Og på trods af det, var jeg jo ikke holdt op. Og så kommer hun med den på. Og jeg vidste godt, hvad det betød. Så jeg, okay, går jeg. Selvfølgelig, jeg skal stå på dig. Så nu er jeg egentlig sådan, at... Og min mand, han er heldigvis sådan... Altså, det plejer mig, der sådan styrer det der med over computer og overførsel og sådan. Så ved du hvad? Så lad være med at se på det, Corinne. Så nu har jeg sådan, når folk spørger... Fordi før har jeg været god til at sige, jamen, alle kan jo se, at vi kan ikke leve af det, når vi har de her kære børn og alt muligt. Og så har jeg sagt, jamen, vi lever af velsignelser, og det gjorde vi faktisk. Vi lever af velsignelser. Og det gør jeg nu igen. Jeg lever virkelig af velsignelser. Jeg fik det her nye bukse i går. Og det er som Gud har målt målen først, ikke? Jeg blev inviteret og fik lov til at bede sammen med nogen, men jeg fik nye bukser. Mm. Som bare passer perfekt, ikke? Og vi mangler ingenting. Og nu har jeg bare sådan, når folk spørger igen, så siger jeg, ved du hvad? Jeg kigger først på kontoet, når børnene er flyttet hjem fra. Mm. Og i mellemtiden sørger jeg ud for det. Jeg skal bare ikke se på tallene. For mit udgangspunkt skal ikke blive penge igen. Det har det været. Det skal der aldrig nogensinde blive mere igen. Og må det bare være budskab. Du skal have tak for. Det sjove er, Lourdes, og det er det her, du spurgte om lige før. Hvem motiverer en til at give en gave? Det var en indskydelse fra Herren. Hmm. Og den skal man gå på. Så tak, Lourdes, for din lydighed mod Herren. Hmm. Super. Flot. Ja, jeg har næsten lyst til at klappe af sådan nogle indlæg der, ikke? Super. Og det er, jeg tror, det er sådan, at Guds omsorg, den rammer plet. Vi har brug for at opleve, at Gud er god mod alle mennesker og mod mig. Altså, at det ikke er en abstrakt størrelse. Gud forsørger dig. Ikke? Gud har omsorg for dig. Og det er ikke kun, hvad kan man sige, materielle ting. Det er også glæde. Jeg snakker ikke fornøjelser her. Der er mange, de tænker fornøjelser. Altså nogle gange, så bliver jeg så vred over fornøjelser. Altså, det er okay at have det fornøjeligt. Slet ikke noget i vejen med det. Det er okay at se en tv-serie i fjernsynet. Men der er ingen forvandling i det. Undskyld mig meget. Og nogle gange så forhindrer fornøjelser Guds børn i at søge sand glæde i Gud. Undskyld mig. Og det gør det da også ved mig. Jeg synes da også, det er fornøjeligt at se en film sammen med min søn, eller se en fodboldkamp osv. Men hvad kan man sige? Gud, han ønsker lige et spadestik dybere. Han ønsker en glæde, som overgår denne verdens forstand. For selvfølgelig kan jeg blive glad, når Barcelona vinder. Men jeg bliver ked af det, når de taber. Og den glæde er jo en smule flygtig. Ikke? Ikke at Messi han ikke er god, men den er en smule flygtig. Det har vi jo oplevet de her dage her, ikke? Hvor Barcelona har tabt. Jeg bliver ikke deprimeret. Fordi
hvad kan man sige, fornøjelse er en ting, men Gud, han er en anden ting. Amen. Kan I godt følge mig i, at nogle gange, så kan vi tænke, at fornøjelser, det er det, som Gud han sørger for. Ej, det er noget bedre. Det er glæde. Den glæde, som overgår den her verdens forstand, det er fred. Er der noget, som vores kultur og mennesker omkring os har brug for, så er det fred. Stress og jag. Hos Gud er der fred. Der er hvile. Der er fred modsat bekymring. Er der noget, som kan tære mennesker op i dag, så er det bekymring om verdens ting. Uro, frygt og angst. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg støder på folk, de er bange for det ene og det andet. Bange for terror og bange for økonomisk bankrot og bange for sygdom. Vi har simpelthen brug for, at vi som Guds folk rejser os op og finder de sande værdier frem igen. Gud, han er ikke bare interesseret i en menighed, som jagter efter fornøjelser, men efter en menighed, som søger ind til ham, fordi de ved, det er der sand glæde og fred. Amen. Det er det, der ligger i de her vers her. At Gud, han har givet os Kristus. Og i udpakningen af Kristus finder vi alle visdommens og kundskabens skatte. Alt. Og ja, det kan godt være, at det er fuldstændig mindblowing, og vi ikke kan forstå det, men så er det bare at begynde at pakke det ud. Så vil du opleve, at hver eneste gang, du pakker ud, det var da fantastisk, som Gud lige netop i Kristus har givet mig det, jeg har brug for lige nu og her. Hvor mange har oplevet, at de lige netop har fået et ord fra Herren, lige netop i deres situation? Det er det, der ligger i, at Gud har givet dig Kristus. At alt, hvad du har brug for, det har Gud gemt i Kristus. Det er det, der ligger i, jeg håber, at Herren Jesu Kristi, Guds herlighedsfader, vil give jer visdoms åbenbaringsånd til at erkende ham. Det er altså ikke en sandhed. Det er ikke en lovmæssighed. Det er ikke en hel masse logik. Det er til at erkende ham. Personen Jesus Kristus. Jeg kunne godt tænke mig lige at lægge det sammen med et skriftsted. Jeg er ikke kommet mere end en fjerdedel ind i studiet her. men jeg kunne godt tænke mig lige at slå op sammen med jer i Kolossenserne 2 og vers 2-3. Der står det på en fænomenal måde. Der står det her om kapitel 2, vers 2 og 3. Paulus han skriver til menigheden nogle personlige hilsner. Jeg vil nemlig have, at de skal vide, hvor svær en kamp jeg må kæmpe for jer, for dem i Laodikea, for alle andre, der ikke har truffet mig, for at de skal trøstes i deres hjerter og knyttes sammen i kærlighed. Og man siger han, og nå til den fulde rigdom. Altså, så siger han, alle de her ting her, de er gode, og endemålet, det er, at vi når til den fulde rigdom på vished og indsigt. Nå til erkendelse af Guds hemmelighed. Kristus, i hvem alle visdommens og kundskabens skatte er skjult. Det er lidt vigtigt at forstå. Kom til erkendelsen af Guds hemmelighed, Kristus. Ordet hemmelighed er mysterion. Mysterion, det kan godt lyde som om, det er mystisk. Og mange gange giver de forkerte vers. Kolossenserne 2, vers 2-3. Når du står her, Guds hemmelighed, så kan det nogle gange være lidt mystisk, lidt dunkelt. Det er meget, meget svært at forstå. Men det er vigtigt at forstå, at det her, det er ikke mystisk på den måde. Det er gådefuldt. Og hvordan er det med en gåde? Hvad er det, der går og går, og ikke kommer nogen vegne? Der er ikke nogen, der sidder seriøst og spekulerer, vel? I har hørt det. I har hørt det. Svaret er, det er tiden, eller et ur, eller en vej, eller et eller andet. Og vi har hørt den i så mange afskygninger, så for os er det ikke længere en gåde. Og sådan er det med Guds hemmelighed. Den er ikke længere skjult. Den er åbenbar. Det vil sige, hver eneste gang vi kommer, og der er nogen, der stiller os en gåde og tænker, hvordan skal det her mund lade sig gøre? Kristus. Hvordan kan det her dog komme til at ske? Kristus. Hvordan kan det være så simpelt? Jeg oplever, at jeg har smerter, og jeg har bedt Gud. Kristus. Jamen, men mine børn og så videre. Kristus. Min økonomi. Kristus. Jamen, hvad med arbejde og studier?
Kristus. Jeg garanterer dig for, det er sådan, det virker. Gud har proppet alt ind i Kristus. Og det er bare, og det er det, Paulus siger. Gid I dog vil forstå det. Gid, jeg beder om, at Helligånden må åbenbare det for dig. Altså, I er en menighed, hvor jeg har fortalt jer det hele. Nu beder jeg om, at I må se Kristus. At I må se Kristus endnu mere. Og at I vil blive ved med at se Kristus. Og så står der videre, i hvem alle visdommens og kundskabens skatte er skjult. Og det er altså ikke et særligt godt ord, skjult. Fordi så virker det som om, det er meget, meget svært. Det er kun for nogle særlige indviede at forstå, at Gud han er helbrederen. Det er kun for nogle særlige indviede at forstå, at Gud han har omsorg for os. Det er kun for nogle særlige indviede at forstå, at Kristus har besejret over alle dæmoner. Fordi det er jo skjult. Det passer ikke. Det er simpelthen ikke rigtigt. Det er en forkert fortolkning af det her. Når det står skjult, så er det, Gud har holdt et forråd tilbage. Det vil sige, at du har noget til gode hos Gud. Du har noget til gode til Gud, men det er ikke skjult. Det er simpelt. Det er lige til. Det er for dig at gå ind i. Det er ikke sådan, at du tænker, åh, men jeg kan ikke, jeg kæmper sådan lidt for at forstå det her. Nej! Helligånden fortæller dig det. Hvad har du forstået nu? Vandre fremad, hold dine øjne rettet, og så skal du få lov til at opleve, når du kigger på ham, så bliver han svaret på alle dine problemer. Det er virkelig ikke så kompliceret. Når du ser på Kristus og ser i ham, det er alle visdommens og kundskabens visdommens, det er at med rette at forvalte de ting, som du er sat over. Det er visdom. Kundskab, det er, at du får indsigt i de ting, som du tænkte, hvordan i alverden skal jeg forstå det. Men Kristus bliver for os visdom fra Gud. Det er det, Paulus han beder om, at efeserne, de må leve i en åbenbaring af, hvem Kristus er. En konkret erfaring af Guds omsorg og kærlighed, lige netop til deres behov og deres livssituation. Amen. Det er også, hvad vi har brug for at leve i. Vi har brug for at leve i, at Kristus er svaret på lige netop det, jeg står med i dag. Og han er ikke bare svaret på mine problemer, men han er løsningen til at leve et liv, der er velsignet. Amen. Jeg tror simpelthen ikke på, at når vi begynder at se, hvor stor en rigdom og herlighed, og hvor mægtig hans magt er hos os, at vi så begynder at tænke, det er først, når vi ligger for døden, vi begynder at bede om helbredelse. Det er først, når vi fuldstændig banken står og banker på og skal have penge betalt. Nej, det er, når vi kan mærke, hov, børnene har ingen vinterfrakker. Gud, du er simpelthen for god til det, jeg skal gå og gå tiggergang. Du er simpelthen for god, Gud. Vi kommer til at sætte en anden standard. Ja, altså, nogle gange så tænker jeg over, hvorfor er det først, når vi kommer ned herned, at vi begynder at søge Gud? Hvorfor søger vi ikke Gud her? Jeg siger ikke, nu skal vi begynde at frose og bare kalde det åndelighed. Slet ikke det, jeg snakker om. Jeg håber ikke, I hører mig sige det. Det er slet ikke det, I snakker om. Men nogle gange så er det først, når vi fuldstændig har prøvet alle andre ting, og lægen har sagt, der er ikke mere at gøre, så søger vi Gud. Jeg vil være... Hvad kan man sige? Jeg søger Gud for, at jeg skal være frisk og rask, og jeg altid skal føle, I'm at my best. Det har aldrig været bedre før at tjene ham. Jeg har aldrig følt mig mere energisk og mere mod på livet, end jeg har været før. Det er min standard. Det bliver bare fra herlighed til herlighed. Og jeg siger ikke, at der ikke er kampe og krig. Det er ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, Herren han er med mig. Han er en mægtig kriger for mig. Ja, han er ikke bare en mægtig kriger. Han er en mægtig sejrherre. Og han har bevist det. Og jeg har fået lov til at gå sammen med ham. Derfor er jeg frimodig. Alt, som møder mig. Ikke fordi, at jeg er noget. Eller fordi, jeg står her og praler. Det ved I også godt. Der findes ikke stolte kristne. De har simpelthen ikke forstået det. Hvis man er stolt over, hvad man kan som kristen, så har man ikke fattet en brik af det. Hvis der er noget, man er stolt af, så er det ens evne til at øse for Guds magt og kraft. Det kan man være stolt af. Jeg har i den grad set mig selv, set min ynkelighed, så jeg kan ikke have min tillid til andet end Jesus Kristus i mig. Men jeg oplever så, når jeg tager fat i ham, wow, hans kraft er mægtig i mig. Jeg er stolt af min svaghed. Jeg er stolt af den grad at komme til kort. Jeg er stolt af, at der ingen anden udvej er for mig, end at klynge mig til Kristus. Det er jeg stolt af, fordi så bliver hans kraft synlig. Og det er ved hans kraft, jeg står. Mit liv havde været slut for mange år siden. Jeg havde opgivet tusindvis af gange, hvis ikke han havde holdt mig oppe. Det er historien om mig. Når nogle folk de kommer ind og siger, Simon, hvor er det sådan fantastisk? Så siger jeg, nej, fantastisk død for mange år siden. Kristus lever. Kristus lever i mig. Det er det. Altså,
Og det kan da godt være, at det ser fantastisk ud, men det er da kun fordi han lever i mig og igennem mig. Det er der det fantastiske er. Det er der det fantastiske starter. Og hvis jeg begynder at bilde mig noget andet ind, så slutter fantastisk, og så står Simon tilbage, og det tør jeg ikke. Det er ikke særlig godt. Undskyld. Jo. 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 Lige præcis. Søg ham aller først. Amen. Amen. Og et eller andet sted siger, har vi fanget det? Så behøver vi ikke mere. Søg ham aller først. Og jeg er fuldstændig ligeglad, om det er velsignelse, eller det er problemer, om det er sociale ting, eller om det er økonomi, eller hvad det er. Søg ham allerførst. Gå ind til ham og sig, Gud, hvad skal jeg gøre i den her situation? Jeg lægger mit hjerte frem foran dig, og jeg tager det ikke tilbage. Du, jeg er dig, jeg er din. Og du er min. Du er min Gud. Derfor kan jeg trygt lægge mig over til ham. Fordi det starter ikke med, at jeg har regnet det ud. Det starter med, at han har vist sig for mig. Hvordan kan jeg andet end at strække mig efter ham og bare få mere og mere del i, hvad han har for mig? Det er da ikke mig, der har regnet ud og tænkt, Simon, hvis du bliver en kristen, så går det da godt. Det har jeg ikke regnet ud. Men jeg kan bare se, at han igen og igen har et forråd. Han har et forråd. Det er det, der står, det er skjult. Du kan bruge resten af dit liv på at udforske. Der vil stadig være et forråd. Og se, at der vil stadig være et forråd af kundskab og visdom hos Gud. Han er uudgrundelig. Du kan ikke, du kan ikke se en ende på hans godhed imod dig. Du kan ikke se en ende på hans nåde. Du kan ikke se en ende på hans magt. Du kan ikke se en ende på hans kærlighed til dig. Han er uudgrundelig. Det er det, der menes med skjult. Menes, der er et forråd sat til side til dig i svære tider til at øse af. Og det er uudgrundeligt. Det er uudtømmeligt. Amen. Det er det, Paulus han beder om for Efeserne. At I må leve på den måde. Jeres hjertes øjne må være oplyst, så I ser alt, at I må kunne se ham. Amen. It's good. I'm preaching myself happy. Henrik, du havde først en hånd oppe. Det er gemt. Det er fuldstændig. Det er super. Det er gemt. Det er gemt. Det er ikke skjult. Det er ikke mystisk. Når nogen de går rundt og tænker, at hvad kan man sige? Jeg hører nogle gange folk snakke om det her åbenbaring som noget, som er meget, meget dybt. Altså, man skal virkelig sidde lang tid, og så kan det være, at man får en åbenbaring. Har I ikke også mødt det der syn på åbenbaring? Det er noget meget, meget dybt. Og det er svært at forstå. Det udspringer af åbenbaring. Og så tænker jeg, hvad er det for noget pjat? Det er ikke noget, der eksploderer. Altså noget, der siger, bare, det er noget, der eksploderer. Jo, dynamis. Det er den kraft, der står. Det er den kraft, hvad kan man sige. Nu læser jeg altid, hvad kan man sige. Min græsk hebraisk er på engelsk. Så derfor er det nemmere at oversætte ordene til engelsk. Men det er the power of the ages to come. Altså tidsalderne, de kommende tidsalders kraft, det vil sige, den kraft, som virker i os, er en evig kraft. Det er en evig kraft. Det, som er evigt, er stærkere end det, som har en tid. Hvis det, som er evigt, nu har vi en evig kraft bag ved den her næve her, som slår fjenden ud. Fjenden er kun for en tid. Sygdom er kun for en tid. Nederlag og de her gennembrud er kun for en tid. Altså, evig kraft mod noget, som varer for en tid. Det er jo ikke noget det er jo ikke noget match. Så spørgsmålet er, hvordan får vi forløst den her kraft? Det gør du ved, at du ser den. Bed Kristus om det. Kristus, han har al magt i himmel og på jord. Det betyder, at der er en, der er efterladt uden nogen magt. Men vi skal lige vende os til det, fordi førhen, der lod vi os trække rundt ved forførende lyster, og det er den måde, vi kan blive forført ved vores lidenskaber, vores lyster, vores sind. Vi kan tænke, at det her må da, når det her det er så godt, så må det også være rigtigt. Og hvis jeg har så meget lyst til det, så må jeg også have lov til det. Kender I de der ting? Det er sådan, mange mennesker tænker. Og på den måde, så får verden, synden får magt.
Og alt det, som Gud han havde for dig. Altså, og så sidder man og tænker, hvorfor har jeg det så elendigt? Lad os lige spole tilbage og se, hvor var det lige, du valgte? Og hvad kan man sige? Jeg siger det ikke for at give nogen fordømmelse, fordi vi har alle sammen været der. Jeg har været der, hvor på et eller andet tidspunkt, så valgte jeg, ej, det kunne også være dejligt et eller andet. Det må da også være rigtigt, når jeg har så meget lyst til det. Så må jeg også have lov til at købe en eller anden. Og I ved, nogle af de ting, jeg kæmper med, det er sådan nogle elektronik-gadget, ikke? Altså, når jeg har så meget lyst til det, så må jeg også have lov til det, ikke? Det kan da ikke være noget forkert i det. Ikke? Og allerede der har den der lyst, den har bidt sig fuldstændig fast i mig, ikke? Og min kone siger, er det nu også klogt? Tror du ikke, du skal vente lidt? Nej, hvorfor må jeg ikke have den? Ikke? Altså, så man tænker, altså, hvis gider man bare lige kunne se sig selv, ikke? Gider man bare kunne se sig selv? Men allerede der, så er man jo nærmest forført. Man er parat til at pløje igennem simpelthen det hele. Jeg skal bare have den der computer, eller jeg skal bare have den der... sidst, der var det faktisk en barbermaskine, ikke? Jeg skal have den barbermaskine! Jeg skal bare have den, ikke? Og det tænkte jeg, jeg var i det mindste så meget fornuftig, så jeg ventede til, at mine børn, de har taget min barbermaskine. Så havde jeg... Nu kunne jeg retfærdiggøre det. Men jeg havde en barbermaskine, jeg ønskede mig, ikke? Jeg er ikke fuldstændig... ikke? Altså, og det er der... Nu er det sådan en barbermaskine. Det er, hvad kan man sige? Det er til at bære. Men der er nogle gange, hvor det er ting, det går ikke så godt. Altså, jeg har lyst til det der. Godt. Hvad kan man sige? Det er ikke et helt et vildskud, fordi hvis man går ind og kigger videre i Efeserbrevet, så er det lige netop det, som Paulus han går ind og advarer imod. Han siger, du har ikke forstået den her magt. Du har forstået den kraft, som virker i jer. Så pas nu på. Fordi førhen, så levede I sådan. I havde ikke del i den kraft. I havde ikke del i den status. I var jo ikke Guds børn. I blev slæbt hid og did af denne verdens Gud. I blev forført, og I hadede hinanden, og I var under vreden. Men nu har I fået en anden status. Nu er I blevet Guds sande børn. Så må I da ikke længere drive hid og did. Så skal I da ikke længere blive forført af jeres egen lyster. Når nu Kristus har sat jer fri for synden. Når nu Kristus har sat jer fri for de ting. Så skal I også leve sådan, som frie børn. Som får del i hans kraft og hans herlighed. Noget til at slippe fri. Ikke? Altså, nogle gange så vender vi det om. Dom, som binder os i fordømmelse. Men det er noget, der sætter dig fri. Det er vigtigt at forstå den her. Det er så meget, som vi forstår det, som Kristus har gjort for os. Så er synd ikke særlig tiltrækkende. Det er ikke sådan, at vi skal gå sådan og passe på, nu hvor jeg også er frelst. Åh, ja, der er så meget, jeg har lyst til højre, og der er så meget, jeg har lyst til venstre. Og sådan noget. Nej! Ved du, hvordan du går lige? Se hen til Kristus. Hvis han er dit blikfang, hvis han er kursen i dit liv, så garanterer jeg dig for, der kan køre en... Altså, forstår jeg godt? Vi er på vej til himlen, og vi kører i en ultimativ Mercedes. Eller, vi er så godt frelst, som man kan blive. Forstår I, hvad det er, jeg siger? Vi er overfrelst. Hyper, super, ultra frelst. Det er jo ikke bare sådan, at Gud han lige akkurat har fået sned os ind i himlen. Han har gjort os til herlighed og proklamation for sin nådes. For sin nådes. Han, hvad kan man sige? Han praler af det, han har gjort med dig og mig. Han praler af så rig frelsen er for dig og mig. Og så omfattende det er. Og han ønsker bare at give ud til dig, fordi han bliver herliggjort. Han bliver større, jo mere du tager imod. Det er jo ikke sådan, at han bliver udtømt. Ah, nu beder de om, at de skal have det sådan, ikke bare sådan blive frelst fra de her terminalkanser, men nu beder de også om, at de også må blive fri fra forkølelse. Må ikke de strammer den lidt? Nej, det er ikke sådan, Gud tænker. Han bliver herliggjort, jo mere vi beder om det. I skal ikke komme og bilde mig ind, at Gud han er ved at køre på de sidste ressourcer. Det er ikke det, han gør. Jo mere vi beder om, jo mere bliver han herliggjort. Selvfølgelig skal det ikke være ud af kødelighed, sådan at vi og nu skal I bare se her, hvad Gud han har givet mig. Det er ikke det, vi er ude i. Men jo mere vi beder om, jo mere vi har tro om, at Gud, han har ikke bare frelst mig, han har også, hvad kan man sige, han har også fyldt sin Helligånd ind i mig, så der er en kraft til at kunne gøre det godt og være til hans herlighed. Gud ønsker, at han skal blive herliggjort med den måde, han handler med dig på. Vi er ikke bare sned os ind i himlen. Vi er på vej ind i himlen med fuld musik, mens Gud praler af os og dig og mig. For at vække et røre i hele byen om den frelse som mægtig, som alle mennesker kan få del i. Gud han har kraft nok til at frelse alle mennesker, og han ønsker, at vi skal stråle og være et vidensbyrd om hans frelse, så folk de tænker, wow, jeg havde ikke troet den herlighed,
at jeg kunne få del i den. Jeg troede, at det at være kristen, det var sådan noget der, man må ikke det, og man må ikke det. Nej, kristendom det er, Gud han har simpelthen givet mig et liv, som overgår min vildeste fantasi, og jeg har kun krasset på overfladen. Forstår I det? Og det er det liv, vi skal leve. Og jeg garanterer dig for, at Gud han er ikke ved at løbe tør. Gud han æres ved, at du tror ham for mere, end det du allerede har. Og Gud ønsker, at du bare skal se, at han har mere for dig. Jeg tror på, at Gud han ønsker, at der er folk, der starter en virksomhed op, eller går ind i ansvarsfulde poster og sådan nogle ting. Jeg tror rent faktisk på, at ikke alle skal være forkyndere. Jeg tror, alle skal forkynde. Jeg tror rent faktisk, at Gud han ønsker. Jeg svinger lidt frem og tilbage imellem sådan nogle synspunkter, ikke også? Fordi et eller andet sted, så tror jeg, at alle kristne skal have Kristus i fokus, først og fremmest at gøre hans vilje, og ikke satse på en karriere. Men omvendt, så synes jeg nogle gange, at den tolkning har gjort sådan, at man har afholdt sig fra at gøre nogle ting, som man faktisk var ret god til. Blive en dygtig fodboldspiller, eller blive en dygtig læge, eller blive en dygtig et eller andet, fordi man synes, at man kan kun tjene Gud rigtigt, hvis man er forkynder. Og det synes jeg er en lille fejl. Fordi Gud har lagt nogle gaver ned i mennesker. Og jeg tror, vi skal udfolde det. Og jeg tror, Gud han har mægtige Guds mænd og kvinder, som han ønsker at rejse. Dygtige folk. Til hans nådes herlighed. Vi er ikke bare på vej ind i himlen for lige at snige os ind for porten. Vi er på vej i en Mercedes. Og jeg ved også godt, jeg har prøvet min svigerfars Mercedes. Selvom du kører en Mercedes, så kan der køre en nu kender jeg ikke så meget til biler, men vi siger sådan en Ford Fiesta eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad man sådan fuldstændig gejlet op, ikke? Altså, jeg ved ikke, hvad sådan noget hedder. Hækspoiler og sådan noget. Jeg ved, det her skulle jeg have forberedt. Men alufælger og alt muligt sejt, ikke? Og man er på vej i en Mercedes, og så kigger man, wow, sådan Ford Fiesta gad jeg godt at have. Og så bagefter kigger man, ej, ikke alligevel. Forstår I godt? Nogle gange, så er det sådan. Og nogle gange, jeg vil have en Ford Fiesta, jeg vil have en Ford Fiesta. Så tænker du kører en Mercedes, din klaptorsk. Ikke? Og nogen siger, jeg vil bare have lov til at... Og nu kunne jeg sætte mange forskellige ting. Jeg kunne sætte rygning ind, jeg kunne sætte pornografi ind, og jeg kunne tænke, hvorfor vil du dog det, din klaptorsk? Gud har noget for, at du skal få det ægteskab, som du aldrig kunne turde drømme om. Gud han har noget for, at du skal leve i frihed, som du ikke kunne turde drømme om. Så gå dog efter det, i stedet for at stå og tænke, jeg vil have en Ford Fiesta, jeg vil have en Ford Fiesta. Så glæd dig dog over det, du har, og sæt en anden kurs for dit liv, og gå efter det med alt, hvad du har. Hvis du bare har brugt halvdelen af den energi på at tømme himlen og tilegne alt det, som Gud har for dig, så vil det alt det andet være fuldstændig ligegyldigt. Brug mere tid på at søge ham. Se, hvad han har for dig. Det er det, Paulus han beder om for Efeserne. At deres åndelige øjne må være opfyldt, eller være oplyst, så de kan se alt det, Gud har for dem. Det er fuldstændig vanvittigt. Og det kan vi bruge resten af vores liv på. Amen. Og det er det, Paulus han siger, jeg har fortalt jer alt. Der er ikke mere at fortælle. Men jeg håber, at I vil leve på sådan en måde. At I må leve på en sådan måde, at I må blive mættet, at I må blive fuldstændig overvældet og leve i en overvældende, en overbevisning om Guds fantastiske nåde og herlighed over jeres liv, sådan at I ikke længere lever som værslige. I ved jo også godt førhen, så kæmpede I for alle mulige synder, og I troede, at I blev lykkelige ved det ene og dit og dat og så videre. Sådan lever I jo ikke mere. I blev sat med Kristus i himlen. Hvordan i verden kan I så vende tilbage til sådan nogle svage magter? Hvordan er I på vej ind i himlen i en Mercedes, og Mercedes er underdrevet i forhold til en Ford Fiesta? Der er ingen sammenligning. Altså, det svarer til rulleskøjter, ikke også? Det er bare for at make my point. Det er ikke nogen, der kører i en Mercedes, der bliver fascineret af rulleskøjter. Men desværre er det sådan, at nogle kristne, der er på vej til himlen, de bliver fascineret af synd. Så tænker, hvorfor må jeg ikke det? Så tænker jeg, det er en klaptorsk. Det er fordi, du ikke fatter, hvad Gud har for dig. Åbn dine øjne, mæt dig med Kristus, så vil synden miste sit greb i dig. Amen. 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 Lad os... Kan vi synge en lovsang? Det vil være dejligt. Det vi skal... nu mangler jeg selvfølgelig lige lidt af kapitel 2, eller rettere, og så har jeg jo faktisk ikke engang gjort kapitel 1 færdig. Men jeg oplever, at Gud er her.
Og det vi bad om i starten, han hører bøn. Han hører bøn. Altså, I må ikke tro, at det er talekunst og sådan nogle ting. Men det er Guds ånd, som åbenbarer det. Ikke? Jeg sidder også og tænker, what? Gud, du taler igennem mig. Det var da vildt. Ikke? Han er her. Jeg kan mærke det. Jeg kan mærke, Gud, han er her. Og han henvender sig til os. Han ønsker at forvandle os. Han mener det rent faktisk seriøst, det han siger. Altså, i Efeserne. Det er for os at vandre i. Det er ikke bare en eller anden sandhed, som vi kommer til. Nej, hvor var det spændende. Nej, det er livsforvandlende. Det er kraft nok til at ændre kursen i dit liv. Skab op og ned. Forstår du, hvad det er, jeg siger? Det er forvandling, vi snakker om. Det er mirakler. Det er de ting, du ikke turde håbe på. Det er overraskende godt. Det er evangeliet. Guds kraft. Amen. Det var... Pia, du må ikke sige sådan nogle ting der, fordi jeg kommer helt ud af den. Det næste lektion, det er Efeserbrevet 2:11-3:21. 2:11-3:21. Og det er fantastisk også. Taler om, hvordan at Gud i korset forsoner mennesker med hinanden. Og et fantastisk, fantastisk afsnit. Fantastisk afsnit. Der er simpelthen så mange, hvis I kigger lige til sidst, I skal lige have den med, fordi det er sådan en formaning til os som menighed, som er helt fantastisk. Prøv at kigge i Paulus brev til Efeserne 1:23. Og Paulus, han har udfoldet det her om Kristus, og hvordan at Gud, han har lagt alt magt under Kristus, og han har sat Kristus som hovedet for menigheden også, for igennem menigheden at proklamere Kristi magt. Alt har han lagt under hans fødder, og han har givet ham som hoved over alting til kirken. Og så står der, den er hans legeme, fylden af ham. Fylden af ham, der skaber hele sin fylde af alle. Og prøv det, jeg ved ikke, det er ikke så nemt tilgængeligt, men alligevel prøv lige at forstå, at Kristus, altså menigheden, er fylden af ham. Hvad kan man sige? Når der er nogen, der går hen til mig, når jeg ikke står på prædikestolen, så ved I også godt, jeg er engageret naturfagsmand, ikke? Og der er mange, de kommer forbi mig, og så tænker de, okay, Simon, han interesserer sig for natur nok lige. Nørd-agtigt. Ikke? Og så fræser jeg tænker, hold da fast, mand. Har I lige set det der? Sådan en dugnakket spætte? Eller et? Nej, det findes ikke. Men et eller andet. Altså, når jeg går gennem skoven, så sidder jeg og tænker, det var da fantastisk. Der var en grænsanger, og løvsangeren, og havesanger. Så sidder jeg og hører mange af de ting. Og man kan sige på en måde, når man kommer hen til mig, og så går videre, så har man fået af min fylde. Eller hvad kan man sige? Man har et indtryk af mig. Når han er naturfagsnørd. Okay? Når man kommer hen til Kristus, ser Kristus, af hans fylde har vi alle fået, og det er noget over noget. Ikke? Så det er fylden. Det man går, den smag i munden, hvis du har set Kristus, den smag, du går med i munden, det er, wow, hvor er han nådig. Hvor giver han bare mere, end det, jeg har fortjent. Og det, vi er nødt til også at forstå det. Fordi nogle gange, når vi ikke selv har fået noget, så sidder vi og tænker, har de nu også fortjent det? Ikke? Fordi nåden set med andres øjne, når man ikke selv har del af den, den gør sådan... har de måske også fortjent det? Kan I ikke forstå det? Fordi vi har fået noget nu fortjent. Så selvfølgelig kan vi sidde og kigge. Det har de ikke fortjent. Nej, det har du heller ikke. Sådan er nåden. Og vi kan let sådan blive sådan lidt... så god kan Gud nok ikke være mod dem. Det har de ikke fortjent. Nej, men så god er Gud lige netop ufortjent. Yes. Og du kan også blive en del af det, hvis du lige omvender dig. Nå ja, men du sidder sådan og peger fingre af sådan nogle der. Hvad er det for noget? Bliv i nåden. Fordi Gud, han har garanteret mere imod dig, hvis det endelig kom til et regnestykke, end du har imod den næste. Okay? Det er det med splinten og bjælken. Gud ser garanteret flere fejl ved dig, hvis det endelig var det, han gik op i, end du ser hos de andre. Men det er ikke det, Gud går op i, så det burde du heller ikke gå op i. Glem det. Okay? Altså, kan man sige, det er nåden, og det er fylden. Og den fylde har menigheden fået. Og så står der, han skaber hele sin fylde. Hele sin fylde. Hele Kristus, hvad kan man sige? Der er ikke noget, som... Du går ind i en menighed, og hvis Kristus i hele sin fylde er der, så er det simpelthen som himmel på jord.
Og så står der, han skaber hele sin fylde af alle. Jeg vil sige, du er vigtig. Du er vigtig. Du er vigtig. For at Kristus i hele sin fylde kan blive åbenbaret i skærm. Eller på det sted, som Gud har sat dig. Han skaber hele sin fylde af alle. Han har brug for dig og mig, for at han på den, på, hvad kan man sige, en mest fuldstændig måde. Og lige netop det, du har oplevet med Kristus, det er der nogen, der længes efter at høre. Sådan har Gud forordnet det. Amen. Nu tog jeg lige 3 minutter ekstra. Kan vi tage en lovsang? Ja, nu vil jeg gerne slutte. Tak.